Det første år har været turbulent, tror jeg, var det bedste år, jeg kan putte på. Der har været mange ting, både op- og nedtur. Det har været meget stressende, men pissefedt. Det gik jo super godt fra starten af at komme ind og spille to kampe mod Celtic, som står meget klar. Hjemmebanedebut i parken med fuldt hus. Den eneste kamp, jeg har spillet med tilskuere herinde. Det var helt sindssygt at løbe og varme op, og jeg kiggede nærmest mere op på tribunerne. Jeg tror, det var den første gang, jeg havde været i parken. Jeg har heller ikke været sådan en udhold, så det var første gang, jeg skulle spille i parken. Så det var vanvittigt, og jeg kan huske, at jeg løb ned og varme op med Mo, og vi løb bare og snakkede om, hvor sindssygt mange mennesker der var. Og at komme ind der og høre det brøl derinde, det må jeg sige, det tror jeg stadig er et eller andet sted inde i mig, for wow, det var sgu fedt. Så op at spille på Celtic Park med fuldt hus. De første 45, jeg fik lov til at spille, de var virkelig fede, og jeg har været virkelig glad for dem. Og jeg synes, at det gik godt, og jeg fik vist, at jeg godt kunne spille på det niveau. Så er det selvfølgelig ærgerligt, at det endte ud med en skade. Og vinde 3-1 der og gå videre, det var nogle virkelig, virkelig fede uger, og virkelig specielt, at det ligesom bare det sluttede efter det, og så var der ikke flere tilskuere. Så det gik fra at være højdepunkt i ens karriere de to uger til bagefter at være et lavpunkt, hvor uden fodbold og uden fans på stadion, så det var meget specielt. Hvad var det, halvanden måned, to måneder med corona pause, hvor det var træning i mindre grupper, og man næsten ikke kunne se nogen folk. Det var sgu hårdt lige at være flyttet væk fra familien og alene, og så skulle stort set være alene hele tiden. Det var ikke det fedeste, og ligesom det, man så var skiftet for ligesom at komme ud og så spille masse fodbold og begå sig på en højere hylde. Det fik man så ikke rigtig gjort andet end i grupper med 4-5 stykker, så det var enormt udfordrende, og tror jeg var nu har været rigtig lærende, men det var rigtig svært i den periode. Jeg tror, det sværeste har været, at holdet ikke helt fungerede i starten, og vi havde nogle skader på nogle vigtige positioner, som gjorde, at for eksempel mig og Mo, som stadig er meget unge, lige pludselig skulle være de to angriber sammen, og der nærmest kun var os. Det var genialt at komme til at spille langt mere, end jeg havde forventet. Men samtidig var det også svært, det der med ligesom den tradition, der har været for rigtig store angriber i den her klub, og så ligesom to unge spillere skulle tage den den til, så det var svært. Det er til Kaufmann, lægger den til rette til Alstad, og så er der udlignet. Nu er jeg utrolig glad for det, og synes, det er noget af det, jeg ser tilbage på, som var svært, men var godt givet ud. Og Kaufmann med den sidste lille detalje, det er vel gennemført FC København-angreb. Der er jo et kæmpe pres i FCK, og når man bliver købt for penge, er der også en vis forventningspres med den pris. Og det tror jeg også, mange vil sikkert lyve og sige, det er der ikke, og det tænker man ikke over, men selvfølgelig er der en snært af det. Men jeg synes, at den plan, der har været, og den strategi med, at det første år her skulle læres ind på holdet, det har gået rigtig godt. Spillet over al forventning af antal kampe, og så er det selvfølgelig klart, at så skal de skader holde sig langt væk, men jeg synes, at hvis jeg kan holde mig skadesfri, så tror jeg, det bliver rigtig, rigtig godt. Og det kan jeg godt. Kaufmann, som kommer fri og lopper den i mål. Mikkel Kaufmann gør det til et. Jeg skal bygge på i forhold til og det spil, der er med ryggen til mål, og spillet i de små rum. Lidt mere coolness i de afgørende situationer, som jeg ved, jeg har. Og så ellers bare blive endnu bedre til de ting, jeg allerede er god til. Løb dybt og arbejde hårdt, fordi de er essentielle for det andet også skal arbejdes på. Jeg er kun 20 år gammel, så det er nok ikke mig, der skal råbe allerhøjst på banen. Og det gør jeg heller ikke. Men
jeg har det egentlig sådan, at hvis jeg ordner mine ting med at arbejde hårdt, så er det også en form for at vise ens holdkammerater, at man er der. Det var rigtig frustrerende at skifte en træner, og så tror jeg, at jeg fik corona 2 uger efter. Være ude i 10 dage, og så komme tilbage og så få en lille baglårsskade, så jeg nåede kun at spille den sidste kamp. Man vil gerne vise sig frem, vise hvad man kunne, og især når man har fået en ny træner. Det var hårdt også, men man blev nødt til ligesom at reset her til efter jul. Og det var egentlig det, jeg havde gjort. Jeg havde arbejdet hårdt i off-season, og følte, at jeg var rigtig, rigtig godt stillet til pre-season her i januar. Og så gik der ikke ret lang tid, og så fik jeg desværre en skade i hoftebøjen. Men det er selvfølgelig dejligt, at vi nu kan sidde her klar til at spille igen, så det er enormt dejligt at være på den anden side af den skade. Jeg tror ikke, man vil sige, det er ikke en genstart af mig. Det synes jeg ikke, det er, fordi jeg står stadig et stærkere sted nu, end jeg gjorde for et år siden. Jeg har fået lagt meget på fysisk og blevet lidt mere fedt. Jeg har selvfølgelig lært noget om at takle modgang, fordi der har været meget af det. Og det er noget af det, man skal bruge for at blive stærk mentalt. Med Jess' nye idéer og ny spillestil, så synes jeg, det passer mig super godt i forhold til det her med fart og power og høj pres. Når jeg først lige kommer i 100% omdrejning igen, så er jeg sikker på, at det skal nok blive rigtig godt.